Hej, velkommen på YouTube. I dag der er vi på en server, hvor der er meget flink admin på, som har givet os leje. Og ja, og vi vil gerne bygge lidt kreativt i dag. Så lad os komme ind. Er du klar? Parat nu? Så er vi i kreativ. Okay, hvor skal vi bygge? Skråstreg plot auto. Skal vi skråstreg på Hvordan fanden kommer vi hvordan får vi en plot på den her side? Kan man bare bygge random? Skråstreg plot me. Sådan der. Okay, jeg har fået en. ja. Cross. Men skal vi skrive? Skråstreg plot me auto. Ja. Stor grund at bygge på. Så jeg har en. Hvor er du? Det ved jeg ikke, men skal vi bygge på din eller min? Hvordan? Vi bygger bare på den her. Hvis jeg kan tilpage mig. Plot me at Oliver at den kubel. Jeg har Kan du ja. bygge her? Ja. Okay, godt. Hvad skal vi bygge? Skal vi bygge et slot? Måske? Jeg hader at bygge slot. Jeg stinker sådan til at lave de der... Vi kan bare lave et ganske almindeligt meget flot hus. Det kan vi godt. Okay, vi skal bruge stone. Og... Almindelig stone eller brosten eller... Almindelig stone. Sten. Og glas. Stone. Glasblokke eller almindelig glas? Bare glas. Dem her. Nå, dem. Så det er så glasblokke. Godt. Okay, vi laver bare et lille hus her, som bliver... Så laver vi bare sådan en lille by, kan man sige. Ellers så kan vi lave sådan, hvor der er tunneller mellem. Ligesom det var gang i 2. verdenskrig. Det kunne egentlig være godt, men det her, det bliver ikke helt 2. verdenskrig. Det bliver jo sådan nogle flotte hus. Ja, men hvor der går tunneller mellem husene til hinanden. Så der bare slet ikke er nogen døre eller noget. Okay, jeg var lige ude at snakke med en. Det var fordi, at min bedstefar lige pludselig kom. Okay. Hvad skal det? Det her flot? Ja. Godt, Mikkel. Det bliver fedt, det der. Det er fordi, du er for god. Det er fordi, vi er for gode. Ja, vi er for gode til at være i den her kreative. Vi har ikke lavet ting, vi har lavet hus. Eller Minecraft. Wow. Okay,
Nej, men jeg har en med idé. Vi kan gøre det. Du skal bare lade mig om taget. Det her, det er vores lille Halloween. Nej, what the fuck. Hvor jeg tænker, jeg er dårligt nu. Måske skulle vi lave årstidshus. Hvad mener du? Sådan julehus. Sådan noget. Vi laver lige stoneblocks om til... Det gør du bare. Pedo. Og hvis nogen ikke ved, hvad det betyder, så det er bare godt. Jeg er i gang. Jeg hjælper. Ser det ikke lidt pænere ud med mursten? Jo. Det her hus her, Og så kan jeg bygge, man kan lige færdig med det her hus, så vil jeg... et rigtig stort hus bagefter det her. Det kan jeg godt klare. Vi bygger det sammen. Ja, men jeg kan godt klare omridset, og i hvert fald et slags hus, det skal være. Jeg laver detaljer på så. Det er et, jeg elsker at bygge. Jeg laver detaljer på så. Så, jeg skal bruge... Wow, det er random. Og så lige YouTube, at det er så grimt. Okay, det ser da pænt nok ud. Her går vi den anden side, begynder den. Kommer du over? Ja. Okay, vores plot, den er Fucking meget stor. Jeg tror bare, vi bygger det her henad. vi bygger det her. Oliver, her. Ja, Hvad for nogle blokke skal det være ud af? her. Ja, nu bliver det lige stacks, det er fordi jeg kopierer. Okay, hvad? Godt, vi tager en her. Slet lige dem, der kommer ekstra. Skal jeg lige gøre det? Hele vejen hen. Nej, bare tag den anden side. Nej, det der, det skal ikke være der. Tag over i den anden side, sådan her. Af de her blocks. Ja, det skal altså være pænt. Det bliver pænt. Ja, jeg vil ikke have YouTube. Det synes vi bygger af det helvede til. Okay, ikke engang det skal være her. Okay. Ja, ikke engang skal være her. Og jeg ved godt, hvordan den skal være. Mikkel, det skal ikke være sådan en slags dør der. Og der. Håber ikke. Og der. Hvorfor ikke, Oliver? Fordi jeg har en meget pænere slags dør. Mikkel, kan du lige tage og sætte sådan en blok her? Den der pæne blok, den vil jeg bygge til at bygge derovre. I den aller sidste derhenne i hjørnet. Den skal du sætte på, ligesom herovre. Sådan her. Er det sådan her, du mener, bro? Nej, det var ikke sådan, jeg mente. Det er bare sådan, der jeg mente. Så bygger vi lige sådan nogle her.
Så er de lige højre. Jeg tror da, det kommer til at se flot ud. Jeg tror, det er bare i gået, Mikkel. Men jeg laver noget sjovt. Du kan lave et andet hus. Ja, det gør jeg. Jeg bygger det lige ved siden af. Så YouTube, så skal I bedømme, hvad for et, der bliver flottet. Så laver jeg 360'eren. Okay, hvad skal vi skal tæve ham, Oliver. Jeg kan stadig høre dig. Ja, det ved jeg godt. Okay, vi skal... Okay, med 3 kommer du aldrig til at slå med mig. Nej. Bare vent til at se det herude. Jeg kan næsten ikke vende. Oliver, din selvtillid fejler ikke noget. I lige måde, gamle. I lige måde. Din pik mig i øret kan mig Arne i går. Din taco. Din Ricardo. Jeg kommer til at tæve dig. Hvem er det, der er stærkere, der står? Ja, okay. Hvem er det, der er bedst at stå? Mig. Der kan vi diskutere i 1000 år. Og den skal I forresten høre. Den er så god. Men du har lavet en fejl i din mor. Bare lige så du vidste det. Jeg kan lige lave den for dig. Jeg har lige lavet det. Åh, sådan. Der. Så er jeg færdig med min mur. Wow, hvis du har sagt, at du var færdig, så kan det være stærkt. Paul, det kommer til at gå stærkt. Jo. Der er en water det på. Nyt hus. Ja, det er jo en ny blokke. Kort. Ja. Men det er fra det er blokke fra en gammel tid. Ja, ja. Hallo, forresten, YouTube, I skal se PewDiePie after sight. Sådan! Ja, nu kan vi så ikke lige lave den, men det er vores hemmelige håndtegn. Og jeg vores hemmelige håndtegn hedder bro. Det er så vildt. Og på et eller andet tidspunkt, så laver vi også en video med Call of Duty. Gør vi ikke det, Mikkel? Jo, nej, okay. Wow.
Ja, det bliver nummer 1, Mikkel. Ja, også. Ja. Nej, for helvede. Dit hus er nummer 1. Okay, hvis I synes Olivers hus er pænt, som det selvfølgelig ikke er, Ja, jo, det er. nummer 1. Og hvis I synes mit hus er pænt, som det selvfølgelig er, så skal I stemme nummer 2. Og I må meget gerne skrive jeres mening. Og hvad der er godt ved huset, hvis I har lyst. Og hvis der er nogen fejl, så må I gerne sige det. Eller hvis der er noget, I synes, der mangler et eller andet. Ja, jeg ved godt, det er wow. Okay. Uha. Uha da. Okay, det er vist lidt irriterende for jer at sidde og se på det der lorteshit. Sådan jo, man. Det var en lille fejl. Det bliver flot, Mikkel. Men vi bliver flottere op. Ja. Simon, vil du have en helt stor konkurrence ud af det, eller hvad?
Ja. Men den helt store konkurrence. Det er det, jeg taler om. Vi taler om sådan noget som Tour de France. Det er en stor konkurrence. Hvad er det, du skal lave? Måske kan jeg hjælpe dig. Ja, derfor kan jeg stadig hjælpe dig. Det er min bedste ven. Det er lidt ligesom Masterchef, det her. Konkurrere om, hvem der gør det bedst. Hvorfor er det altid, du nævner Masterchef? Jeg kan bare godt lide det. Okay, nævn en anden konkurrenceprogram. Paradise. Okay? De var i junglen. Men det her, det er så ikke Paradise, eller de var i junglen, Mikkel. Selvom du gerne vil kalde det. Nå ja. Og du skal på blondinerne, så vil de være i junglen. Eller vent, brunette. Jeg er brunette. Ja. Du er lidt tøset i det også. Ja, det siger jeg faktisk. Kan du gøre det? Det er det, jeg sagde. Kan jeg godt forstå med sådan en skolecomputer, du har. Det kan godt være min en skolecomputer, men den fungerer bedre end dig. Den Minecraft lagger ikke. Det gør den veldig meget. Okay, så var det ikke ved, hvad jeg har åbent. Jeg har endda Warfare med åbent lige nu. Jeg er lidt bedre i PvP. Jeg dræbte dig før. Det er klart, når jeg lægger, Oliver. Ja, ja. Den havde jeg også brugt.
lige lukke dit lol ned, så hvis det lægger. Og Spotify, men ikke Skype. Jeg først se mit hus. Er dit færdigt eller hvad? 2 sek. Jeg skal bare lige have lavet en linje hen her, så er det helt færdigt. Wow, classic. Ikke classic, okay. Wow, det er så shit. Okay, vi siger bare Oliver og vundet. Tak. Det der kan jeg slet ikke måle. Okay, kom herhen, Oliver. Ja. Nu. Jeg kan lige bygge det færdigt. Fed hus. Fed hus. Stiller. Okay.